Hej Kim. Hej. Hvad sker der? Vi er klar til Kick-Off 2014. Hvad er det for noget? Det er et møde for alle medarbejdere i Kloster 22. Alle? Alle. Er der ikke nogen, der skal passe stationerne? Det har vi sørget for. Nå. Hvem kommer? Det gør hende her ikke. Men jeg kommer. Du kommer. Hvad hedder du? Jeg hedder Martin. Hej Martin. Vi skal snakke sikkerhed. Du kommer og snakker sikkerhed. Det kan jeg love jer for. Den er fin. Kommer der flere? Det tror jeg. Jeg kommer. Der kommer vaskekongen. Du kommer også. Vi skal fejre, at vi er blevet Danmarksmester. Har du vundet en ny t-shirt? Hvem kommer mere? Jeg kommer! Du kommer. Hvem er du? Jeg er ham, der ved en hel masse om salg og salgsteknik. Det er dig. Det er mig. Du kommer også. Kommer der flere? Jeg kommer også. Du kommer også. Hvad er du for en? Jamen, jeg sørger for det praktiske, så vi har lidt drikkevarer, lidt at spise, ting og sager. Du er praktisk gris. Ja, praktisk gris, skal vi kalde ham. Bliver det godt? Det bliver skide godt. Mega godt. Det bliver det næste nogensinde. Hvordan tilmelder man sig? Til din FC. På Facebook. Og hvad så? Fra i morgen. Det bliver fedt. Jeg glæder mig. Mega fedt. Vi ses. Hej. Hej hej.